Heidi Vad Jønsson, i din bog Indvandring i velfærdsstaten, der beskriver du ham her, Melvin Kurt, der kommer fra Tyrkiet til Danmark midt i 60'erne for at arbejde som svejser. Han er en af rigtig mange gæstearbejdere, der kommer fra midten af 60'erne. Hvorfor er det, der kommer så mange især tyrkiske gæstearbejdere til Danmark? Det gør der, fordi der mangler arbejdskraft. Danmark er ligesom resten af Vesteuropa inde i en økonomisk vækstperiode, og det gør, at man har et højt produktionsniveau, og så skal der mange hænder til, og de hænder er der ikke. Og så får man med den danske udlændingelov, sådan som den er skruet sammen, så kan man rejse ind og søge et arbejde og få en arbejdstilladelse. Og det gør, at der kommer gæstearbejdere, blandt andet fra Tyrkiet, enten tilfældigt, eller fordi de hører om gode forhold i Danmark, gode løn- og arbejdsvilkår. Her i den gamle by, der har vi jo et eksempel på sådan en gæstearbejderlejlighed, hvor der boede 6-8 mænd. Skal vi prøve at gå op og kigge på den? Ja, det kan vi godt. Nu er vi så i sådan en lejlighed her, som Melvin Kurt han kunne have boet i. Hvad var det? Hvad er det her for en lejlighed? Det er en meget klassisk 60'er, 70'er lejlighed, meget spartansk indrettet, og der er 4 senge og plads til 6 mænd, altså der boede 6 mennesker herinde. Og det er jo fordi, de ikke sover på samme tid, altså de arbejder på skift og arbejder alt det, de overhovedet kan komme til. Og det er tydeligt, at der bliver ikke brugt penge på luksusvarer her. Hvad var det for et samfund, der tog imod de her gæstearbejdere, eller måske nærmere, hvad var det for en stat, der tog imod dem? Det er velfærdsstaten. Altså, det er samfundssystem, som skal sikre lige muligheder og et højt grad af sociale ydelser og økonomisk sikkerhed for alle borgere. Og det spørgsmål, der rejser sig, når der kommer gæstearbejdere, det er altså, hvem er så egentlig alle? Skal gæstearbejderne også have andel i velfærdsstatens sikringsordninger, eller skal de have en light version, eller hvad skal man stille op? Hvad er det for nogle temaer, der fylder i debatten omkring de her gæstearbejdere i begyndelsen af 70'erne? Det er mest af alt arbejdsmarkedsspørgsmål, altså lønforhold og arbejdsforhold. Arbejdsulykker er en diskussion. Boligforhold spiller også en stor rolle i debatterne, men det er ikke de diskussioner, vi kender fra i dag, som handler rigtig meget om kultur og integration og religion. Men så kommer oliekrisen jo, og dermed arbejdsløsheden, som også rammer de her gæstearbejdere. Hvad sker der sådan op igennem 70'erne? Der sker det, at gæstearbejderne ændrer egentlig status. De, der bliver her, der er jo også mange, der rejser andre steder hen. Men de, der bliver i Danmark, de ændrer status til indvandrere, bliver gradvist mere diskuteret som indvandrere. Og så ændrer de jo rolle i samfundet fra at være nødvendig arbejdskraft til at være arbejdsløse i højere grad måske endda end den danske befolkning er generelt. I 1983 der får vi jo så udlændingeloven, og når man læser din bog, så får man indtryk af, at der er sådan et ret klart før og efter 1983. Hvad er det, der sker op til vedtagelsen af den her lov? Jamen, årsagen til, at der overhovedet kommer en ny lov, det er Martinez-sagen og Kagara-sagen. To sager, der illustrerer med al tydelighed, at den lovgivning, der var før adgangspolitik, det man førte, den var baseret på skøn i enkeltsager og udlændinges beskyttelse mod udvisning ud fra sådan en lemfældig praksis, som var uigennemskuelig og hvor man ikke havde ankeret. Det skabte simpelthen nogle problemer i forhold til retsbeskyttelsen. Og det påpegede venstrefløjen, den politiske venstrefløj, og det gav så anledning til nogle diskussioner om ikke udlændinge også skulle være sikret mod udvisning. Og hele diskussionen i forhold til udlændingeloven, det handler om man skal have ret til at have en opholdstilladelse, hvis de i loven stillede betingelser er opfyldt, eller om man kan få en opholdstilladelse. For hvis man kan få det, så er det stadig skønsbaseret. Men kan man godt sige, at alle de diskussioner, vi har haft frem til i dag, 2018, de begynder faktisk, de kommer her med loven af 1983 og de år, der følger efter? Ej, det er ikke vedtagelsen af loven, der gør, at man diskuterer udlændingepolitik, som man gør det i dag. Men loven i 83 og de politiske fortolkninger, der er af årsager og effekter og
den politiske historiefortælling om udlændinge. Det er en del af det handlingsrum, der er på udlændingeområdet, altså hvor det bliver meget et fløjspørgsmål, og hvor det er enormt svært at finde en bred midterbane at befinde sig på, og hvor det også får stor betydning, hvad man siger, og hvordan man siger det, og hvem der siger det. Altså, noget af det, der er karakteristisk for 80'erne, det er, at det er svært at komme med nogle forslag, uden at man risikerer af den ene fløj at blive kaldt for pladerhumanist, eller af den anden fløj at blive kaldt for fremmedfjendsk. Så det politiske handlingsrum, det er indrammet af de diskussioner, der kommer i 80'erne, i kølvandet på den politisering, der egentlig er af udlændingeloven 83. Både de radikale og Socialdemokratiet er lige kommet med et nyt integrationsudspil. Vi diskuterer det i 2018 endnu mere, end vi nogensinde har gjort. Hvorfor er det, vi bliver ved med at diskutere udlændingespørgsmålet så hæftigt? Det er der flere årsager til. En af tingene er, at de politiske partier siden 80'ernes slutning har været helt bevidste om, at det her det er noget, der optager vælgerne. Og vælgerne har ændret adfærd fra at være meget partiloyale til i højere grad at stemme efter temaer. Så udlændingetemaet det er simpelthen et emne, der kan komme til at koste eller få en til at vinde regeringsmagten. Så det er sådan den der elektorale dimension og årsagen til, at partierne også kan have en interesse i at holde gryden i kog. Og noget andet det er, at det her emne det er simpelthen så følsomt, og der er så mange forskellige meninger, og det er svært at have præcise holdninger til, om antallet er et problem eller ej, om kultur er en berigelse eller en udfordring. Og de diskussioner, de har aldrig rigtig fundet deres afslutning, selvom der er blevet lavet talrige integrationsprogrammer. Og det ser ud til, at der er en gruppe af mennesker, som har migranthistorie, som fortsat bliver ved med at bo i Vollsmose og Gellerupparken og har store sociale problemer og er socialt marginaliseret. Så der er også nogle konkrete oplevelser af, at der stadigvæk er et problem, som knytter an til indvandring i velfærdsstaten.